Sæt en stor til venstre og kigger på ham. Vent lidt. Oh, the babies are cute. Ja. Det er en krokodil på Little babies. lige bagved. Ham der kommer op af vandet nu. Ja, der er det er krokodiller. krokodil lige bagved. Og så lige bagved hans hoved nu er der også en anden krokodil. Der er to krokodiller bagved. You see the big one in the water? Oh, get out of here. Get out of here. Se krokodillen på øen nu. Nu går den ud i vandet. Yeah, the crossblade. He's getting off this food-covered island. Let's him go after it. Så se. Ui. Ooh. Oh, man. Nu svømmer den. Se følgende på uden. Ja, lige nu filmer jeg krokodillen Look at der. all these other ones coming up to him. What do you think that means? Like all the young ones. Den er hurtig. Se nu. Ui. Going after the cross. No, that one is going after the cross. That one is a huge tusk. I feel like these are all like sucking up to this. De jagede simpelthen krokodillen. Ja, det er en god. Ja, hvis du ser krokodilen, ikke? Ja. Se ham den store. Ja. Se ham med lort på hovedet. Ja. Ham til højre. Ja. Gå lige bagved op på siden. Ah ja. Nu kan jeg se. Der er en der, og Ja. så hvis du går lidt til højre, det er en anden fejl, den anden retning. Ja.